Ja, goddag igen. Så skal vi på en lille tur igen, regner jeg med, og tjekke ud, om vi kan finde et sted, hvor vi kan have alle knejderen og tøseren med, dem der nu skulle med på tur fra Kaspers klasse. Så jeg skal ned. Har fået en super hjælper med den her gang, som bliver præsenteret senere. Så vær med og se, hvor vi ender henad. Goddag igen. Så ankom vi til stedet der, lidt nede ved vandet. Og det ser godt ud. Har været oppe og tjekke shelteren. Det ser fornuftigt ud, men der er godt nok kun ind. Nu vil jeg lige vise jer, hvem jeg har fået med til at teste det her i dag. Så det er selvfølgelig min dejlige datter. Sådan ser lejren ud. Ja, som I kan se, så ligger der brænde. Men der skal saves, drejer der. Så I kommer på arbejde. Katrine har så valgt, at vi skulle sove i telt denne her gang. Men det er det. Og man kan ligge lidt tæt, så man hygger sig. Her er en lækker bålplads at bruge, og så er der jo det her areal, hvor man må smide telte på. Og så ligger der et lille shelter heroppe i hjørnet, som egentlig ser meget fornuftigt ud. Der kan jo godt lægge et par stykker af jer derinde. Så problemet det er med min hængekøje. Den skal jeg have op. Men hyggeligt er her da. Helt sikkert. Det her, det er shelteren. Så nu må jeg ned og se, om hun har fået snittet nogle fædrestiks. Så får du lavet nogle fædrestiks? Ja. Det er godt. Lige nu sidder jeg bare og holder den i hånden. Ja. Prøv lige at se, hvor lavvandet der er. Jeg har lige fundet ud af, at man kan gå over søen derovre. Reservatet. Så det tror jeg, vi skal prøve i morgen at gå derovre. Man må selvfølgelig ikke opholde sig derovre. Det gik op til det grønne græs, da vi ankom. Det gør altså ikke længere da. Hvad så, skat? Jeg står lige på telefonen. Ja, som sagt, så blev det ikke til så meget filmen i går, da der kom en masse mennesker, og jeg gider ikke rende rundt med et kamera og se helt åndssvagt ud. Men der kom 6 voksne fyre på vandretur og skulle sove her. Og de sov 5 inde i shelteren derovre. Der kunne ligge 5 voksne mennesker. Så nu er det det. Nu går vi ned og kigger på vandet om lidt. Så kan vi lige vise jer, hvor lavvandet. Jeg kan ikke huske, om vi viste jer det i går. Det får vi lige at se. Men ellers så må vi lige gå ned og kigge. Så
ja, som I kan se, så er der meget lavvand igen i dag. Det er Søs Skærvs ø, der ligger derovre. Den har været fredet siden 1970, for at skærven de kan komme over og yngle derovre. Så det er lidt sjovt. Men vi følte ikke lige for at skulle ud og bade i dag. Så vi må have turen med at gå derover. Det må vi have til gode til en anden gang. Men det er nu sjovt, så lavvandet der bliver. Når man tænker på, at her gik vi og badet i går. Her var der vand i går. Ja. Meget lavvandet i dag. Hvor siger du, det gik der til? Jeg tror, det gik med sådan cirka her, eller sådan noget, eller her til. Det er helt vildt. Og der i går, hvor båden, der kunne man næsten se, at den stod på land. Der stod den på land. Det gør noget nu. Så vi kom, der lå den i vandet. Ja. Ikke? Ja, så jeg godt, så stod den på bund. Ja. Det gør noget, jeg ved ikke, om jeg kan synge ind på. Så. Tak for denne gang.